Godmorgen og velkommen til alle seerne derude her til Morgenhjørnet. I dag der er jeg så heldig, at jeg har fået en værtskægte professor med mig fra Aarhus Universitet, som har studeret menneskelig adfærd og specielt dovenskab. Velkommen, Svend Rune Jørgensen. Jo, mange tak. Og vi er i studiet. Ja. Du har studeret noget, hvis jeg er korrekt, kaldes orkefaktoren. Kan I prøve at forklare os normale danskere om, hvad det sådan set er? Ja, naturligvis. Ja. Jeg har i flere år gennemgået dybdegående studier af det her fænomen, og jeg har langt om længe nået frem til kernen i dette begreb. Og orkefaktoren dækker noget så simpelt som den apatiske og ladede attitude, som blandt andet en person eller en skoleelev udviser i en given situation. Det forstår jeg ikke så meget. Kan vi få den på dansk? Naturligvis. På dansk betyder det, at personen ikke orker at udføre en given handling. Aha. Og det har i de senere år medført sig til en epidemi blandt skoleelever, og vi ser en eksplosiv stigning i de tilfælde på skolerne. Det betyder en enorm dovenskab i skolen, som medfører manglende lektier og deltagelse i timerne. Ja, det kan jeg forstå på dem. Er det noget med, at de har konstrueret en kortfilm dokumentar omkring det der fænomen, og været ude og filme nogle eksempler? Ja, det er korrekt. Jeg står for ledelsen i dokumentarfilmen Orkefaktoren, det ukendte fænomen, og den skal vi se nu. Ja. Både væk luftigt. Ej, det orker vi fandme ikke. Ja. Orkefaktor. Ja, jeg føler, at mit liv er radikalt ændret. Før lavede jeg altid lektier, kom til tiden og tømte opvasken og gik med hunden. Nu spiller jeg bare løg med drengene. Orkefaktor. Hvordan kom du egentlig på orkefaktoren? Jamen altså, det var jo en sommerdag, hvor sådan en sommerdag, hvor fuck det, har jeg ikke fortalt. Orkefaktor. Prøv at se de store perler, mand. Hold da op, kæft, mand. For satan da. Hallo, gangster! Du skal altså lige komme over og se den her levende, den er fucking fed! Jeg kommer nu! Orkefaktor. Emil, for helvede, vil du være? Hey, drenge, burde vi ikke tænde lyset? Ej, det orker vi fandme ikke. Orkefaktor. Men hvad er her? Hvis du godt er en koden har 4 maver. Hvorfor ringer du aldrig ham om i timerne? Orke. Hvorfor betaler du aldrig for mad? Orke. Hvorfor tisser du i badet? Orke. Hvorfor er du altid nøgen? Orke. Scooter. Orke. Så du stod. Orke. Hvorfor sagde du den til Svend Lavgade? Det ved jeg ikke. Vi skal til at ind og snakke med Søren Håning, fysik-kemilærer her på Venner Realskole. Og hvis jeg lige går ind og henter. Søren? Du kommer her ud. Ja, selvfølgelig. Søren, hvor mange år har du været lærer på den her skole? Cirka 3,5 år. Ja. Nyder du din undervisning? Ja, det gør jeg. Godt at høre. Orkefaktoren. Har du beskæftiget dig med den her på det seneste år? Orkefaktoren, siger du? Altså, da jeg startede her på stedet, der var orkefaktoren under kontrol. Den var
vi kunne holde den nede, og elever blev virkelig fanget af noget så spændende som transformatorsætninger og pH-skalaer. Men nu er orkefaktoren stigende, og eleverne gider ikke lave noget som helst. De små, modbydelige, idiotiske de gider ikke lave noget som helst. Jeg kommer til time og forbereder mig, fundet alle tingene frem, og hvad sker der? De sidder og spiller computer på Facebook, Twitter, og hvad har de? Unger, siger jeg til dig. Hvor er ledelsen i det her? Det er ret en pause. Det er dejligt. Lidt pause og lidt fred herovre. Ja. Det er god kaffe der. Nå, hvad er det så, vi skal nu? Hjem. Ja, vi skal til hjem. Skal det ikke klokken ved at være mange? Ja. Nu kan det være nok for i dag. Det var så orkefaktoren, det ukendte fænomen. Og ja, Svend, det må jeg sige, den slog hårdt, den film. Ja, det er noget rørende dokumentar. Ja, det skal vi love for. Mange års arbejde. Vil I med ud og kigge på det andet? Naturligvis. Ja, efter mig. Mange tak.